Velkommen til Forfatterstafetten, Susanne Brygger. Jeg har glædet mig til at tale med dig om din helt nye bog, der hedder På væggen. Og allerførst så er jeg jo nysgerrig på, hvorfor er der sådan en tallerken på forsiden med nogle gode kulstreger på? Jamen det skulle der heller ikke have været, men øh, så havde jeg sådan nogle interessante samtaler med redaktøren, og så kom vi jo til at tænke på, jamen at bogen handler jo også om, at verden er gået i stykker, og hvordan man kan reparere den, og om forfatter er med til at reparere verden, og øh, om uh, læseren måske også er med uh, på den, uh, ved at læse bogen og blive inspireret til, ja, vi kan godt lave verden. Og den her tallerken er et gammelt uh, arbejdsstykke, uh, uh, 1000 år gammelt, og uh, kinesisk uh, tallerken. Og øh, øh, min bog er faktisk øh, her, hvor jeg vedgår arv og gæld. Det er, at jeg udfolder gennem de her forfatter, samtaler, portrætter, øh, en, en verden, som på en måde ikke er mere. Men øh, jeg tilhører måske den sidste generation, øh, der øh, har råd i den gamle verden, fordi jeg er født under 2. verdenskrig, og... Øh, har, har uh, ligesom været i forbindelse med den der arv, som jeg nu gerne vil give videre ved at bygge bro fra den gamle verden til den nye og den kommende. Ja, og den er jo interessant bog, fordi du har en hel masse mennesker, du taler med i bogen, og det er kulturpersonligheder fra, ja, der går langt tilbage, og nogle af dem lever stadig, men mange er også nogle, vi har mistet. Og, øh, og det altså, er jo det her med, du har haft en dialog med dem igennem det meste af dit eget liv. Hvorfor har du haft behov for at have den dialog også med mennesker, som du i virkeligheden kun har mødt på skrift? Jamen det startede uh, for omkring uh, 50 år siden, hvor jeg flyttede ud på landet uh, for at blive forfatter. Og uh, jeg kendte ikke en sjæl. Og så tænkte jeg, at jeg må have nogen at snakke med. Og så satte jeg billeder af på trætter op i en stue, som jeg malede rød, og så havde jeg ligesom, så var jeg et godt selskab. Og, og dem har jeg så levet med et helt liv. På en eller anden måde, så skulle jeg øh, få dem ta tale sammen, hvis bogen havde nogen mening, at det ikke bare var sådan helt isolerede øer, men at, at de til sammen udgør et landskab. Øh, en verden, hvor de hænger sammen. At de taler med hinanden gennem tiden. Ja, ja, ja. Og så øh, den der skåret tallerken, øh, det har også noget at gøre med, at forfattere ofte øh, skriver i sovet, som jeg kalder det med. Altså de skriver ud fra nogle traumer eller nogle dilemmaer, som har gået dem på, ofte siden barndommen. Og, og de har ofte været ude for forfærdelige ting. Og, øh, og det tænkte jeg, at øh, det er der noget helende øh, ved øh, nu om dage, hvor øh, mange mennesker jo også bærer på traumer, men måske ikke rigtig ved, hvor de skal gå hen for at få en samtale i gang øh, omkring øh, deres liv. Og der er de her forfattere, efter min mening, at øh, det bedste sted at gå hen. De har i hvert fald hjulpet mig et helt liv det man så kan sige, at den her bog jo gør, den er jo, den er jo et flag for dannelse på en eller anden måde. At du får prøver at minde os om, at der er noget, vi har tabt. Ja, måske, ja. ja. På en eller anden måde. Altså det, sådan havde jeg det i hvert fald. Ja. Hvorfor har man ikke læst alt det her? Ja. Det har man ligesom sprunget over. Ja. Og, og man bliver mindet om, at det findes jo stadig. De ligger ja. der på biblioteket. Det er bare at hente det. Ja. Øhm, jeg tænkte, om vi skulle prøve at høre et lille stykke af, af forordet til ja. bogen. Ja, det, at det kommer jo sådan uh, et, uh, et forord om, om dannelse, hvad man skal med det. Og, uh, og, og så siger jeg, at jeg selv er sådan en skæv eksistens. Det lå ikke lige i kortene, at jeg helt sikkert ville klare mig i tilværelsen. For det er den samme kraft, der bruges, når man udvikler sig, som når man ødelægger sig selv. Og når man er ung, kender man ikke altid forskellen. Milan Kunder har fremført det i en bog, der hedder De forrådte testamenter, at der ikke længere er plads til individuel frihed, til individets originalitet, at mennesket efterhånden er blevet instrument for ikke-menneskelige kræfter, teknikken, byråkratiet. Men hvis nu individet er uddøende som art, fordi vi bliver mere og mere ensartede som identiteter, nye bogstavkombinationer eller ej, er her forfatterne kommer ind som inspiratorer for den ægte livsenergi og trøst. Måske fordi de på godt og ondt er undtagelser fra reglen om, hvad det menneskelige betyder. Forfatter kan for eksempel noget, som AI, Artificial Intelligence, den kunstige intelligens, ikke magter. De kan udtrykke sig rytmisk, være flertydige, skrive med subtile undertekster, Digtere er netop dem, der har været i stand til at fastholde deres mærkværdighed, deres enart og udvikle sig som individer. Ikke som en bestemt seksuel identitet nødvendigvis, men deres eget komplekse indre menneske, kaldte det bare sjælen, uanset omkostningerne. Ja, og hvad er det for nogle omkostninger, der er ved at vælge den her vej, tænker du? Um Øh, ja, altså, øh, øh, vi talte om øh, alle de øh, traumer, som forfattere kan komme af, og også i den her bog, altså, at de kan have været i koncentrationslejre, eller i øh, øh, som Malala, der fik syre i hovedet, og øh, er blevet ødelagt af Taliban, og, og, og hun blev øh, med sin familie internt fordrevet, øh, der er så mange øh, omkostninger, som forfattere kommer af. Hvor, hvorfor vælger de så et arbejde, der er lige så omkostningsfuldt, som det de kommer af? Jamen det er jo, øh, fordi de har behov for at bearbejde deres erfaringer eller uh, at uh, at uh omformet det til, øh, til poesi, til, til kunst, øh, hvor man på en måde sublimerer. man øh, hæver sig op over sårene. Man skriver i sorgen, men det kan godt øh, blive til et smuk, der har. <laughs> man syr det sammen, eller hvad? Ja, ja, ja. <laughs> øh, hvad tror du, det var, der gjorde, som du startede citatet der med, at der gjorde du ikke til grunde? fordi jeg synes, det er et smukt billede, det der med, at det er det samme, den samme kraft, der kunne lige så godt have været destruktiv, som på en eller anden måde bliver til en styrke hos dig. Ja, man ved det jo ikke helt, hvorfor det går den ene eller den anden vej. Fordi jeg kunne sige, at jeg er heldig at være udstyret med en stærk vilje. Men man kan jo også have en stærk viljeskraft til at bukke under. Man, man ser jo mennesker, ødelægge sig selv uh, med stor viljeskraft. Jeg tænkte faktisk på det der, da jeg lyttede til Koral, den her jeg prøvet at høre som lydbog, hvor du selv læser højt. Og at der har du et sted, hvor du siger det her med, at alle gode historier er spundet af det garn, virkeligheden er skabt af. Jeg tror, det er sådan. Og det tænker jeg meget på, at alle dine bøger faktisk tit, eller de fleste af dem, bunder i noget virkeligt. Er, er, det, er det den bedste og sandeste litteratur for dig, når, det, når du kan mærke, at der er noget virkeligt bag eller at at man i hvert fald kan mærke det der sorg. Ja, det er det nok. Det er det nok. Mm. Øh, det er det der rammer mig ligesom musik. Um, um, ja, jeg jeg har ikke så meget uh, sans for uh, fantasy og, og det, nej det det har jeg ikke. Det rammer ikke. Nej nej, nej. <laughs> Det er der heller ikke så meget af i på. <laughs> Nej, men der der er jo så en anden form for fantasi, der skal til. Når man skal få øh, over 50 forfattere til at spille sammen, mm. så at, at det bliver til en hel komposition. Uh, det er en anden form for fantasi. Ja, fordi det er jo stadigvæk digt. Eller, der ja, er jo det digt. er det jo. Ja. Ja. Men med bund i noget, som er, er rigtigt eller ikke. Med bund i nogle billeder, der hænger på en væg. <laughs> ja, det er øh, når jeg kigger tilbage og læser dine tidlige bøger, så, øh, så har jeg jo sådan en følelse af, at de er ekstremt moderne. Og at man stadigvæk tænker, at de virkelig så gamle? Fordi de er jo efterhånden nogle ældre bøger, men de virker så nutidige. Og, og de både i form og i emner, så var du jo enormt øh, fremme på et tid, meget tidligt tidspunkt med at skrive autofiktion, med at skrive om emner, som ellers var tabubelagte på en, en voldsomt noget af det også. Øh, var det det her med, at det private og politisk der satte dig i gang med de bøger? Ja, det var øh, øh, delvis tidsånden, øh, der pludselig gjorde det muligt at skrive på en anden måde, end øh, de gammeldags øh, romaner. Øh, men øh, dengang, der fik jeg jo virkelig på hattepulden ja. for, øh, for at have skrevet de bøger. Og der var jo anmeldere, der sendte øh, deres eksemplar retur, og altså simpelthen ikke ville røre ved det. Øh, jeg blev lagt meget for had, det gjorde jeg. Men efterhånden, så forvandlede hadet sig til kærlighed. Ja, det er pudsigt, som om ja. du ligesom passede bedre ind i tiden, ja. måske ti år efter, eller? Ja, eller nu. Ja, endnu mere nu. Ja, ja. Det er faktisk lidt, altså det er som om, du kom lidt for tidligt med dem, eller, ja. eller måske Æh, lige til tiden. Ja, fordi der, der er øh, folk, der går i gymnasiet og sådan noget, som synes, at det er jo lige deres bog. Ja, ej, det er da det er ja. lidt skønt, ikke? Jo. På en eller anden måde. Ja. Øhm, ja, jeg kan godt huske, at der var furorer, når man læser om det, så man, at det var da alligevel utroligt, ja. at det kan have været så provokerende for så mange. Ja. Øh, du skabte jo også din egen stil meget tidligt, og altså, det bliver undgivet kaldt et bryg. Mm, ja, ja. <laughs> du har fået det på, ikke? Øhm, men på væggen, der skriver du et sted om din skrivemetode. Det skriver du flere steder, men der er et sted, jeg sådan har, er faldet over, hvor du skriver, livet har givet mig ikke så lidt ud af udfordringer, byrder, som det så har været min opgave at forarbejde ved at smide det, smide det hele ned, hulter til bulter, i et manuskript. Jeg kan godt skrive mange steder i et manuskript samtidig, for stoffet ligger og meddeler sig samtidig. Ligesom man gerne finder det forkerte, når man graver dybt i bæreposen. Hvor er det rigtige så? Ja, det rigtige er hele posen, hele manuskriptet, der indeholder både det rene og det urene. Hvad er fordelingen, tænker du ved at skrive på sådan en måde? Jeg, jeg kender forfatter, som ø, sætter sædler op på væggen med et plot, og ø, personer, og rækkefølge, og personernes fortid, og hvad der skal ske i dem, osv. At det, det er jo beundringsværdigt, men, men jeg kan ikke. Det er ikke et linært forløb, vi bliver kørt igennem, når vi læser en bog af dig heller. Der er mange bidder og sandheder på spil. Ja, og så... Uh, tror jeg også, at uh, jeg er kendt for at uh, lave en blanding af, af fiktion og essay. Altså, mine romaner er, er meget essayistiske, og mine essays er uh, uh, ja, litterære. Uh, ja, Det er rigtigt, du blander. Ja, yeah. det er rigtigt. Uh, du skriver også i, uh, i foråret til den nye bog at øh, vi skal fordybe os i de her digternavne, fordi de udfolder aspekter af det indre menneske, så vi er fri for at klamre os til en enkelt identitet. Altså, hvad mener du, hvad mener du egentlig med det? Altså, at klamre sig til en enkelt identitet, det kan jo godt i længden være lidt øh, begrænsende. Og, øh, og det kan være, at øh, den identitet, man har klamret sig til, at den er måske sand nok nu, men næste år, så øh, holder den ikke. Altså de der identiteter, man ligesom øh, øh, klistrer udenpå, øh, ligesom øh, klistermærker eller moder, de holder jo ikke. Så det skal ligesom komme indefra, hvor man så øh, og gerne gennem skønlitteraturen, hvor man jo stifter bekendtskab med så mange forskellige slags øh, Individer, at, uh, at man så ligesom uh, bliver dannet indefra. Mm. Og det er jo også et begreb, man taler meget om, dannelse. Hvad skal man med det? Uh, og er det ikke noget snobbet, elitært mm. noget? Uh, der er jo ikke nogen, der synes, at, at det er elitært at hylde sportsidoler uh, og, og sportssejre. Men man synes måske, hvis det er øh, forfattere, altså, øh, er man mere skeptisk? Og, og hvad skal man så med dannelse? Øh, det er bare det, at jeg tror, at man for at kunne holde livet ud, så er man nødt til at have et afsæt. Noget, man kan sætte af fra, der kan give en lidt af en indre sikkerhed. Mm. Så man kan Gud i verden, altså med et åbent sind, uden angst og uden uh, alt, hvad der hæmmer en. At uh, Et afsæt, der kan uh, give en, en frimodighed. Altså man møder verden på en tolerant og åben måde. Og det synes jeg godt, man kan mangle nu om dagen, uh, hvor der er meget had i luften og mange... Fordomme. Og, og det man jo også lærer gennem uh, skønlitteraturen, det er jo at møde det fremmede. Det er at komme dybt ind under huden på mennesker, der ikke er som en selv. Er det en øget tolerance, man får ja. i virkeligheden? Ja. Så, og så, så i, i sidste ende så bliver det at læse uh, skønlitteratur og møde... Mennesker, der er så anderledes end en selv, det er jo på en måde også en oplevelse i demokrati, ja. hvor man skal øh, leve sammen med mange slags mennesker. Øh, men dannelse, øh, det er selvfølgelig ikke kun gennem skønlitteraturen, man får det. Øh, man kan også få det gennem kærlighed, ved at øh, øh, elske nogen, så... Øh, bliver man jo ofte tvunget til at forandre sig og få andre input, end dem man havde regnet med. Og, og, og på den måde, så kan man udvikle sig gennem livet. Ja, fordi i virkeligheden tænker jeg, at du, du øh, taler for, at, at identiteten er ikke en fast ting, som man bare får. Nej. Altså, den bliver ved med at være ja. til forhandling hele livet. ja. ja. Og så giver det også lidt frihed. Altså det, jeg kan huske, du har en gang i hvert fald citeret for at sige det at jeg kan kun holde ud og være kvinde fire timer om dagen. Ja. <laughs> ja. Altså det, er også, det kan man vel også tage på sig, og så kan man lade være. Ja. Altså, har du så egentlig stadig sådan? Øh, jeg ved egentlig ikke, hvor mange timer om dagen jeg er kvinde. Fordi når man når min alder, så har man sådan set alle køn inden i sig, og alle aldre. Og det lyder måske mærkeligt, men øh, man har jo øh, som gammel har man jo stadigvæk adgang til barnet ind i en selv. Og man kan også stille ind på puberteten, og der hvor alting er så vanskeligt, man kan stille ind på den første kærlighed. Man kan stille ind på dengang man blev mor, øh, og blev endnu mere kvinde. Øh, øh, man har akkumuleret, et helt livs alder og køn. Øh, fordi øh, altså, når man er barn, hvor meget køn er man så, øh, det er jo meget øh, ubestemmeligt, Og, øh, og, og kønnet afgøres jo meget af, hvem man omgås og hvornår. Og, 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 og i nogle relationer, øh, der bliver en kvinde meget maskulin og handlekraftig i andre relationer. Så bliver man sådan meget lændet. Ræk med lige et glas vin. <laughs> har det været begrænsende, øh, synes du, kønnet? Altså, er det rart ligesom, at være lidt ud over, at, at når du siger, at du har alle eller begge køn i dig nu, er det nemmere, eller er det, er, det, er det frisættende? Altså, jeg må ærligt indrømme at sige, at kønnet har aldrig været begrænsende for mig. Andet end at det har været lidt besværligt, hvis øh, det var det, der, som folk helst ville have. Når jeg skulle øh, lancere mine bøger. Øh, og, øh, og det er jeg jo heldigvis fri for nu. Men øh, øh, nej, altså, øh, i og med, at man som kvinde beslutter sig for at blive forfatter, så er det ligesom, at man, man vokser sådan lidt overskæg ud. at Man bliver ligesom en mand. Fordi det er sådan set ret mandligt at være forfatter er det fordi det er sådan en isoleret øh, væk fra, fra de andre ja det er, er jo det at det? Man, man sidder øh, så alene øh, og, og bliver er vendet helt af med andres øjne på en mm -hmm. altså man skal jo ikke plise man skal ikke leve op til noget andet end hvad man vil det lyder dejligt men også ja ensomt ja det er det vi begyndte jo med, at du sagde det her med at vedstå sig af og gæld. Men jeg tænker også, mens jeg har læst det, så her, det er også lidt sådan en, en nøgle til dit forfatterskab, måske, den her bog. Kun man, kunne man se den som det? At man ja, det forstår lidt er... bedre, hvem er, hvad Susanne Brygger, hvad er det for, hun har villet? Med sin ja, film. det kan, man, det kan man faktisk godt sige, fordi øh, øh, alle de forfatter, jeg har læst gennem mit liv og er blevet formet af, og dannet af, Uh, de er jo inde i den her bog. De, er, de hænger på væggen. Så uh, uh, der er jo det der ordsprog med, uh, sig mig, hvem du omgås, så skal jeg sige dig, hvem du er. Og man kan også sige, uh, sig mig, hvad du har læst gennem dit lange liv, uh, for det så vil jeg vide, hvem du er. Tusind tak, Susanne. Selv tak.